Jeg stor luder. Stop det! Du skal være stripper! Det er ordentligt strip. Luder. Far, må jeg få nogle penge til en luder? Ja. Nej, det kan du ikke mene. Det kan man ikke engang få en ordentlig blowjob for i dag. Gud, der bliver røvfuglet. Hey, det er et bitch-program der. Se på nogle af de her fede bitcher. Kedeligt. Jeg er bøsse, så derfor svinger jeg mikrofon. Giv mig en røvfugle. Og en røvfugler. Ej, søster, er vi ikke med hjem og knalde? Røvfugling. Bitch, mand, får i bøskene. Han er en ordentlig bøsse. Jeg må hellere ringe til bøssernes central. Hej bøssefar. Hej, vil du have bøskene, så bare ring. March, i dag røvfuglede jeg bare. Han blev så glad. Og morgen så giver ham en mikrofon, så man kan tisse ned på, mens han bliver røvfuglet. Han bliver simpelthen så glad. Røvfugler ham igen. Jeg kan være lidt højere, far, til at få en ordentlig luder.